Der har vundet en Ironman. Køber vi noget større. Nå, skal I have den stærke? Ikke helt stærk. Ikke helt stærke. Men jeg er jo kæmpe bæret over, at jeg er den første. Ja. Jeg tænker, der er ret mange store atleter, der kommer efterfølgende her. Jeg har været i poolen her for noget tid siden her. Og svømme. Jeg har jo Ironman lige om lidt i København. Så jeg skulle svømme noget opvarmning og så noget 8 gange 400 meter i noget race pace. Og så det gik faktisk ret godt, hvis I var interesseret i at høre om det. Og så nu skal jeg, ud og cykle. Regner det stadig? Yes, det gør det. Det er fedt. I en time. En forholdsvis kort tur, men med noget, sådan noget 120% intervaller. 1 minut, x antal watt, gange 10. Og så skal vi ud på et off-bike. Har du allerede drukket den? Ja. Er du vild nok? Jeg skal ud på et off. Jeg er jo mester til det. Ja, det gør jeg. Den var god nok, ikke? Ja. Og så skal vi ud på et off-bike bagefter, hvor jeg skal løbe 45 minutters race pace. Så nu skal jeg lige have en af farmors Jettes gode pandekær. Det er godt. Og jeg ved ikke, om I vil have det med, men jeg vejer jo og skriver alt min mad ind i sådan en lille app. Så jeg skal lige have vejet min pandekær, og så skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg skal have på. Ja. Hvad tror I sådan en pandekær vejer her? Jeg gætter 125. 17 gram, 77 gram. Ja. 77 gram pandekage og Nutella. Vi kan jo lige tage en house-tur, mens jeg spiser. Ja. Jeg kan jo egentlig bare blive siddende. Men det her, det er jo det er sådan, man bor, når man går all in. Så bor man i etværelses i Roskilde. Men altså, mauten over i hjørnet der, det er for de sidste 3 uger cirka. Så det er hytten. Der er ikke så meget at komme efter. Det eneste fede, jeg lige kan vise, da jeg har, hvad kan man sige, min race-dragt, den hænger herinde. Den fra sidste år med løberen bagpå her, og så fik jeg en ny, som var lidt mindre, fordi at jeg åbenbart var blevet lidt mindre selv, troede jeg. Indtil første race, hvor at, da jeg kom op med vandet, så går lynlåsen op, så hele cykelturen, der må jeg ligesom køre med bare kasse. Det var ikke så fedt. Så jeg har fået en ny, men der har jeg ikke fået løberen logo på, desværre. Det håber jeg, der kommer inden København. Og så har jeg sådan lidt andre energiprodukter. Noget laktatmåler. Og heroppe der er alle mine andre sko, men jeg er klar, det er meget rodet her. Det kan godt være, der vælter noget ud. Det er bare kastet ind det her. Fuldstændig. Det var fordi I kom, ellers ligger det på gulvet normalt. Men hold fast, du har mange sko. Jeg har ret mange sko. Ja. Skal vi lige prøve at gennemgå dem en gang? Race-skoen fra Klagenfurt, det tror jeg også, jeg skal løbe i dag. Sidste nye skud på stammen. Puma Max mængdesko. Den har løbet ret meget i de sidste par uger. Fucking god. Mest responsive, hvad kan man sige, sådan mængde cruiser sko, jeg har prøvet. Så er der Hyperion Max 3, som egentlig også godt kunne løbe i dag, men jeg venter med at løbe i den i morgen. Nylonplade, temposko, ikke sådan carbon eller noget, super komfortabel. Så er der Endorphin Pro 4. Den kunne også være, at jeg skulle løbe i den faktisk. Lang tid siden. Og super fed, den jeg skulle ikke løbe så meget i. Og så Alpha Fly fra min første halve Ironman sidste år. Og et forsøg på at komme igennem en hel i Almere. Det er også en af mine favoritter faktisk, den der hedder Adidas Prima. Som også er sådan en god mængde træningssko. Nogle siger, det er en pronationssko, andre siger, det er en neutral sko. Det ved jeg sgu ikke, jeg løber bare i den. Super fed farve. Cykelsko, regnværsskoene, de er 10 år gamle. S-Works, og der er dem her, som jeg egentlig selv har lavet, hvor man har, der er egentlig en S-Works sko også med snørebånd, hvor jeg har klippet pløsen ud her. Og så har jeg puttet elastiksnørebånd i her, så man nemmere kan komme ind og ud, og så burde det være mere aerodynamisk end sådan en bordspænde der. Romeo selvfølgelig, som også er en super fed sko, den har jeg lige kasseret, så nu er det bare sådan en almindelig butikssko. Vi er ude. Vi er klædet op, og så
Så ses vi ned foran. Det er godt nok en dejlig løb, det der. En dejlig løb, ikke? Ja. Men er det ikke bare det? Jo. Dejligt vejr, hva'? Fusion. Jeg skal tage cykel hjem på. Vi ses. Vild dag!
Så. Hvordan føles det? Det føles meget godt. I skal med noget oftere. Du kan godt lide det. Der er for gode ben. Det er kun på grund af os. Ja, det tror jeg. Ja. Det gik godt. God træning i dag, det vil sige rigtig dårlig træning i morgen. Holdt hvad vi skulle. Nød turen. Godt selskab. Men gode vibes, synes jeg, indtil videre her. Fik drukket en liter. Det var fedt, I ville med. Altid sjovere sammen. Lad os slutte den på den. Tak for i dag. Det kan være, at vi laver det igen. Det kan det jo.